Hej, jeg hedder Jonas, og jeg kommer fra Tyskland. Jeg bor i Aarhus for et år og arbejder som frivillig i Café Vita. Men hvad er Café Vita? Kan du fortælle om organisationen og baggrunden for livsværkstederne? Ja, det kan jeg. Livsværkstederne starter i 2000 som værested og social café. Det er ildsjæle fra Brabrand Ungdomsforening, der tager kontakt til Gellerup Kirke og spørger, om de vil med til at lave et værested. Det vil man selvfølgelig, og man får K5 Socialt Arbejde med som partner. Og så er man så heldig at få en satspuljebevilling for 4 år midt i 2000. Og fra dag af kører det som værested og social café. Dels finansieret af tilskud fra kommunen, dels finansieret af ministerielle midler og med projekter. Og man kan sige, hvis man skal sige noget om udviklingen for dengang var det danske brugere, der kom med misbrugsproblemer og psykiatriske diagnoser. I dag er der stort set ingen danske brugere. 10% af vores brugere er danske. Det er folk med anden etnisk baggrund og muslimer. Alle sammen på en eller anden måde udsatte i forhold til det danske samfund. En del med psykiatriske diagnoser. Hvad er du i Café Vita? Ja, det er jo leder af Café Vita. Og det betyder, at jeg forsøger at samle op på de projekter, vi har her i huset. Det er blandt andet indsats i udkanten. Det handler om jobformidling og mentoring i aldersgruppen fra 18 år op efter. Og det handler om vores partnerskabsaftale med Aarhus Kommune til VR. Det handler om vores café. Det handler om aktivitetsmedarbejdere, piger og de projekter, som hun har. Og vi håber jo hele tiden at få nye projekter tilført til huset, så vi hele tiden kan være under udvikling og arbejde med at øge livskvaliteten for de mennesker, der kommer. Og så har jeg jo 3 ting, som jeg går meget op i. Det er, at folk oplever, at de bliver respekteret her i huset. Det betyder også, at de oplever, at de skal ikke gøre sig fortjent til tillid, den har de på forhånd. Den anden ting, som jeg går meget op i, det er åbenhed. Åbenhed betyder jo, som jeg vist før har været inde på, mangfoldighed. Vi er utrolig mange forskellige nationaliteter, og inden for hver nationalitet, der trives forskelligheden jo, og den er vi stolte af, enten vi er danskere eller vi er noget andet. Men man skal kunne rumme forskellige traditioner og kulturer. Det vil jeg gerne være eksponent for. Og det tredje, som vi gerne vil være kendt for, som vores brugere oplever, det er, at vi også er nærværende. Man kan ikke sådan være nærværende en hel arbejdsdag. Men når der er brug for det, så er det vigtigt, at man kan at man opleves som en, der både mentalt og fysisk er til stede. Og at vi også får sagt fra god tid, når man kan mærke, nu er jeg ikke med længere. Man kan ikke være på hele tiden som sådan. Så det er måske lidt provokerende værdier at bringe i spil. Men på den anden side, det er jo det, der er vores dagligdag og vores hverdag. Og det er det, der gør huset. Giver huset værdi.
Hvad lærer du her? Jeg er aktivitets- og udviklingsmedarbejder, og mit arbejde er at skabe et netværk af frivillige kræfter for at varetage forskellige aktiviteter her og i lokalområdet. Hvad betyder Café Vita for dig? Jamen, Café Vita er et fristed for rigtig mange mennesker. Om mandagen kan vi have op til 250 gæster, og det er meget forskelligt, hvad man bruger stedet til. Man kan sidde helt stille og roligt og spille spil, eller man kan snakke med andre, spille pool, eller gøre, hvad man har lyst til, hvad det er, der gør, at man får lidt og fred i sit sind. Hvad er dine arbejdsområder? Ja, jamen jeg er jo chef for de frivillige. Så er jeg køkkenchef. Ja, og får køkkenet til at fungere, og sådan også altså, både at vi får lavet mad til tiden, og at vi får tjent de penge, vi skal tjene, og også at de er aktiveret. De lærer de ting, de skal lære, sådan med jobtræning og sådan noget. Ja, og så er jeg souschef, så når Werner han ikke er her, så har jeg hans plads. Jamen Café Vita har en stor betydning for mig. Jeg tænker sådan både caféen med mange forskellige mennesker, som kommer her og mødes, og mange forskellige kulturer, som bliver blandet sammen. At vi både har sådan dansk kultur og muslimsk kultur, og det hele sådan blandet i en god stemning, vil jeg sige. Altså selvom vi er så mange forskellige mennesker, så synes jeg, at så fungerer tingene rigtig godt. At jeg synes mere, vi bidrager til hinanden, end vi skændes om, hvem der har den rigtige syn på livet. Og så mig personligt giver det rigtig meget. Jeg lærer rigtig mange ting om nye kulturer, andre mennesker, andre måder at se tingene på. Så synes jeg, som medarbejder, synes jeg, der er en stor frihed. At man kan sådan finde de arbejdsopgaver, som passer til en. Men altså på den ene side er det rigtig, rigtig godt. Men jeg tænker, at det kan også være svært. Altså man skal have indstillingen til, at man skal selv finde nogle opgaver. Og så skal man være meget omstillingsparat, tænker jeg. Fordi der skal hele tiden noget nyt. Så på den måde synes jeg, det er spændende. Ja, det er rigtig hver dag. Tak for det. Jeg er ansat som formidlingskonsulent i livsværkstederne. Jeg arbejder i projektet, der hedder Indsats i udkanten gennem KFUM Socialarbejder. Men ansat 32 timer i projektet, og så 5 timer her i huset. Nej, Café Vita først og fremmest, det er mit arbejdsplads, ikke? Men det andet det, som betyder rigtig meget for mig, at jeg kan komme her, og så jeg kan møde med alle mennesker fra forskellige nationaliteter. Altså, der er plads til alle her. Altså, det er dejligt, at man kan gå ud i caféen og snakke med folk og hygge med dem og hjælpe dem også, der at komme videre. Så jo, det betyder rigtig, rigtig meget for mig. Hvad er din projekt i Café Vita? Ja, min projekt handler om livsfortællinger, som har udgangspunkt i narrativ praksis, der gør, at vi skal have samlet 36 mænd, som skal fortælle deres livshistorie. Og de 10 livshistorier, det skal opsamles af 10 ressourcestærke ildsjæle, som er styregruppemedlemmer. Det skal altså interviewe de her 36 personer. Og 10 af historierne skal udgives i bogform, og de samme historier, det skal så også udgives på film. Sådan så, at det også er med til at skabe en bedre forståelse for, hvorfor folk kan være socialt udsatte. Og udover det, så er mit vigtige job, det går også ud på at skabe relationer imellem det her mennesker, som er brugere af Café Vita, sådan så at fordi når man skaber et eller andet bestemt tilhørsforhold, eller det måske får tillid til en, så kan man også bedre arbejde med
historien, og det vil gerne fortælle om mere, udover det, som er åben, eller hvad skal man sige. Så dykker man lidt mere ned i historien, fordi det har tillid til en. Så det er det går ud på. Jeg er her i 4,5 år, og jeg laver en masse forskellige ting. Jeg laver blandt andet mad, og jeg vasker gulv 2 gange om ugen, og jeg køber ind i Føtex og i Dagrofa og fylder sodavand op og snakker med pigerne ude i køkkenet, ikke også? Og jeg er utrolig glad for at være her. Ja. Og grunden til at jeg er her, det er fordi jeg ikke gider at sidde derhjemme og bare sidde og blive fjernsyn, så vil jeg lige gerne ud og møde nogle mennesker. Ja. Det er derfor jeg er her. Altid også.